skateboardet. Rundt om hjørnet, i ro og mag, vil Bing gerne køre hurtigt i dag. Kom så, Flop. Lad os flyve rigtig hurtigt. Rigtig hurtigt. Hold da. Hej, Flop. Goddag, Padgett. Pando! Wow, Pando. Hop. Du har fået et skateboard. Må jeg prøve det? Okay. Jeg viser dig lige, hvordan man gør. Se her. Hej, Bing. Hej, Padgett. Flop. Pando sagde, at jeg gerne vil prøve det. Og jeg vil køre super hurtigt. Haha. Super hurtigt? Ja. Yeah. Jamen så lad os se, hvordan Pando gør. Jeg ved godt, hvordan man gør. Man skal... Okay. Du skal måske køre lidt langsommere i starten. At køre på skateboard kan godt være lidt svært, Bing. Mm. Nu kommer jeg! Det er min tur! Man skal gøre sådan her! Ups! Pando! Kom igen, Pando! Hvad med, at du lige viser Bing, hvad man skal gøre først? Ja, så kan jeg godt. Okay. Man stiller sig på det. Op. Og så gør man sådan her med benene. Man bøjer dem. Mm-hmm. Bøjer dem. Mm. Og så gør man sådan her. Armene ud. Arme og så ud. Sætter man af. Må jeg godt prøve nu, Pando? Ja, værsgo. Og du får også brug for den her. Er du klar? Yep. Her. Ja, sådan. Er du klar derinde, Bing? Yep. Forsigtig. Ja. Kom så. Flop. Ja. Det er vigtigt, at man står på det, Flop. Måske kan Pando hjælpe dig. Ja. Stil dine fødder sådan her, Bing. Okay. Ja, sådan, Bing. Det føles usikker. Tag det helt roligt. Sådan, Bing. Kom nu. Lad os køre. Du skal sætte af, Bing. Prøv det bagerste ben. Forsigtigt, Bing. Yeah! Sæt af. Ja, sådan der. Så du det, Flop? Jeg fik det til at køre. Det var flot, Bing Kanin. Kom så, Bing. Nu kan du køre hurtigere. Op. Bøj benene. Armene ud. Og sæt af. Okay. Op. Og bøj benene. Armene ud. Og sæt af. Bing! Pando! Bing! Pando! Så. Hvad med at prøve igen her på det flade stykke? Ja, men jeg vil gerne køre derned. Ja, okay. Sæt af. Jeg kører. Se, Flop. Ja. Det er for hurtigt. For hurtigt. Bing. Nej, dog. Bing, er du okay, Bing? Det kørte for hurtigt. Det er okay, Bing. Det gør ingenting. Jeg kunne ikke lide det. Stakkels Bing. Er dine knæ okay? Yep. Er armene okay? Yep. Men de er lidt ømme. Det kørte for hurtigt, Flop. Ja, det kørte rigtig hurtigt. Hjælpen er på vej. Hjælpen er på vej. Pando. Kom så, Bing. Hop ind i ambulancen. Ambulancen kører vel ikke for hurtigt? Kun lidt hurtigt. Pando. Okay. Ikke for hurtigt. Hvad siger du, Bing? Okay. Godt så. Kom så. Op, Nina. Kom så. Sådan der. Godt klaret, Pando. Vi er der næsten.
Godt klaret. Vil du prøve igen, Bing? Nej. Jeg falder bare. Alle falder til at begynde med, Bing. Ja, alle. Jeg faldt også. Og jeg slog mig alle mulige steder. Jeg slog mig her. Og her. Og her. Åh, ja. Pando. Vil du gerne prøve igen, Bing? Det kommer ikke til at køre så hurtigt her, hvor der er fladt. Okay. Op. Høj, Bing. Armene ud. Se, Flop. Jeg kører. Det var flot, Bing Kanin. Nu er det min tur igen. Jeg fik lov til at prøve Pandos skateboard. Og det er svært, for man kan altså kun holde fast med fødderne. Og så skal man op, bøj benene, tage armene ud og sætte af. Men så gik det alt for hurtigt, og så faldt jeg. Og det kunne jeg ikke lide. At stå på skateboard er sjovt, men jeg skulle virkelig gøre mit allerbedste. Og så faldt jeg. Og så må jeg gøre mit allerbedste igen. At stå på skateboard, det er en ting for Bing. Kom så, Charlie. Rundt om hjørnet i ro og mag, venter Bing på Charlie i dag. Charlie! Charlie er her! Åh, Flop! Charlie er her! Er han? jeg kan se, du har planlagt en masse ting, I kan lave, Bing. Ja, det her og det her. Og lege med mine biler. Goddag. Hej, Flop. Her er han. Vi ses senere. Ha' det godt. Hej, Charlie. Kom så, Charlie. Lad os lege med mine biler. Skal vi ikke lige tage Charlie ud af et klapvogn først, Bing? Jo, okay. Se, Charlie. Vi skal lege med mine biler. Og også mit dyrepuslespil. Og så skal vi læse en bog om Hoppet til Vush og det ensomme salathoved. Vær så god, Charlie. Charlie, det er ikke en bil. Fjollehoved. Op igen, Charlie. Den her hører der vist ikke til herinde. Kom så, Charlie. Lad os lege med bilerne. Charlie. Tror du, at Charlie hellere vil lege med noget andet, Bing? Ja. Kom så, Charlie. Lad os slække med dyrebussespil. Den her der... Og den her. Nu har jeg lavet alt det svære. Så nu kan du lægge dyrene ned i de rigtige huller. Se, her er der en ko. Muh, muh. Den skal ligge der. Se. Så er det din tur, Charlie. Charlie! Charlie klapper, Bing. Du skal lægge den ned i hullerne. Se, et får. Den skal være her. Jeg kan vise dig det. Charlie, det er altså ikke sådan, man gør. Det gør ingenting, Bing. Jeg henter den lige. Lad os læse en historie. Hvor er det blevet af? Der er du. Hoppe til Vush. Og det ensomme salathoved. Nej, forsigtig, du skal ikke bide i den, Charlie. Du skal bare lytte. Nu fortæller jeg en historie. Se, Hoppe til Vush ligger i sin hængekøj. Nej, Charlie. Hoppe til Vush ligger i sin hængekøj og sover trygt og godt. Så hører han nogen græde. Se, Charlie. Det er Hoppety. Der.
Det var Salathoved, der græd. Han var så ensom. Charlie, historien er jo slet ikke færdig endnu. Jeg har den. Sådan. Kom så, Charlie. Den her vej. Forsigtig, Bing. Charlie er lidt for tung til, at du kan bære ham. Jeg tror heller ikke, at han bryder sig om det. Men Flop, Charlie vil ikke lege med mig. Jeg havde jo gjort alt helt klar. Ja, det havde du. Og han vil ikke lege med noget som helst af det. Jamen, Charlie er jo kun en babybing. Men jeg vil lege alle mine yndlingslege med ham. Det ved jeg. Jeg er sikker på, at vi godt kan finde på noget, han gerne vil lave, Bing. Lad mig se. Hvad laver du, Flop? Jeg lader som om, at jeg har Charlie. Hvorfor? Tja, for at finde ud af, hvad Charlie gerne vil lege med. Okay. Jeg er også en baby. Charlie. Hvor skal han hen? Lad os følge efter ham. Okay. Jeg er en baby. Vi er babyer, Flop. Babyer. Charlie. Hvor skal du hen, Charlie? Han vil have krydderne. Du har ret, Bing. Vær så god, Charlie. Se, Charlie. Du kan slå på dem med den her. Han kan godt lide det. Ja, det kan han. Kom så, Charlie. Godt fundet på, Bing Kanin. Og godt spillet, lille Charlie. Kom så, Flop. Charlie. Jeg gjorde alt mit yndlingslegetøj klar, fordi Charlie kom hjem til mig for at lege. Det var mit puslespil og mine biler og min bog om Hobbits i Wush og det ensomme salathoved. Men Charlie vil slet ikke lege med noget som helst af det. Så Flop og jeg lå, som om vi var babyer. Charlie. Og vi fulgte efter Charlie og fandt ud af, hvad han gerne vil lege med. Krydder, der kan larme. Og ved I hvad? Det var en god leg. At lege med Charlie, det er en ting for Bing. Kom så, Charlie.